Hej, velkommen tilbage. I dag er det simpelthen sket det, at jeg kom til at bygge videre, men så var det meningen, at jeg ville optage det. Men så glemte jeg ikke optagelsen. Eller der var ikke lyd på den, så jeg har lige flyttet den. Jeg har lige renderet den. Jeg skulle lige til at konvertere den, og så der er fandme og ikke lyd på. Så jeg bliver nødt til at gøre det her igen. Og jeg sagde i filmen, at I måtte undskylde for den meget dårlige kvalitet, der har været. Men det er simpelthen grundet den årsag, at jeg har ikke fået gemt filerne ordentligt, filmfilerne ordentligt, og det resulterer så i, at kvaliteten bliver jo 360p, og det er altså ikke ret godt. Eller 240. Og det er ikke særlig lækkert, og så det vil jeg skulle lige rette op på. Og så jeg har da set filmene. For fanden, mand. Du må I fandme undskylde. Nu må jeg lige... Den er ikke muted min mikrofon den her gang. Så det er sådan set super. Men jeg må kraftedme undskylde det der. Og nu bænder jeg lidt. Men ja. Det var en kæmpe fejl fra min side. Og meget dumt. Jeg kan sørge for, at... lagt en ordentlig film ud. Jeg skal lige have noget sten med her, for en gang sikkerheds skyld. Og så jeg kom til at lave videre simpelthen på det hele. Og i dag bliver det en dobbelt upload. Det bliver en dobbelt upload dag i dag. Men det er fordi, at jeg var startet med at være lidt bagud med. Dem, der har set videoen, de ved nok, at det var meningen, der skulle komme en film ud den 24. også. Det kommer der stadigvæk. Selvom der kommer den 4. ud i dag også, som jeg også har uploadet den 3. lige her for lidt siden. Og ordentlig fejl, jeg har lavet. Men det bliver dobbelt upload i dag, men det kommer ikke til at betyde noget for den special, der kommer. Ingenting. Nada. Der kommer en special. Så det skal vi ikke være bekymrede for. Den special kommer, og længe leve special, for den jeg har glædet mig allermest til at lave. Eller den glæder mig allermest til at lave. Det... Ja. Jeg har fået bygget huset færdigt, eller færdigt. Der kan vel altid ske noget mere på det hus, men... Lige nu er jeg bare lidt sur på mig selv over, at over den fejl, jeg lavede. Men herregud. Det skal vi nok komme over. Og så har jeg lige fundet det her. Det er noget, jeg lige har fundet nu. Ikke engang set før nu. Det er lidt lort, måske. Det er dejligt. Med sådan en cave her. Skal vi lige bruge noget af vores støt til at... Sådan der. Så det er, ja, altså det er dumt. Rigtig dumt af mig at få lavet sådan 2 store fejl. Og det var faktisk min ven, der opdagede det der med kvaliteten, og så tænkte jeg, holy shit. Det er sgu da ikke godt. Jeg kan godt lige se noget mere, men jeg har egentlig allermest lyst til at udforske lige nu. Prøv lige at se her. Fuck, hvor godt, mand. Name tag. Gul horse. 2 stings. Spawner. Sæde. Brød. Mere musik. Gunpowder.
Så er vi level 7. Fuck, hvor nice. Så bliver det sgu en god episode alligevel. Nu har vi fundet en spawner, og... Holy shit! Oh my mother. Oh, hvor nice. Det er sgu da pisse awesome. Det hernede skal vi. Det er jeg ligeglad med. Om så det må tage alt mit træ. Fuck det, vi jobber. Sådan der. Vi jobber. Sådan der. Og så bygger vi os simpelthen bare op. Det er ligeglad med. Hvad lag er vi kommet ned på? Vi er kommet ned på lag 46 kun. Så der er altså ikke diamant hernede. Holy motherfucker. Nej, nej, nej! Oh my fuck! Jern! Vi har endelig fået jern i den her! Wow, det er godt! Jamen, det kan jo ikke blive bedre, det her. Mere jern. Det kan ikke blive bedre. Fuck, det har været en god dag i dag. Det har været en mega god dag i dag. Lige bortset fra at opdage fejl. Og fysik, men... F3. Nu er vi simpelthen på lag 26. Det er stadigvæk ikke helt diamant der. Eller, det er overhovedet ikke diamant der. Men spørgsmålet er så bare nu, om vi skal komme op herfra. Inden det ender helt galt. Vi skal have noget mere kul. To go up again. No, I don't want to fall. Det er jo episk, mand. Det er sådan en break, jeg har ventet på i serien. Altså. Det er det eneste, jeg har at sige. Det er jo fucking fantastisk, det her. Det er jo så fucking epic. Og så ender den bare her. Det er lige meget. Vi kommer tilbage med næsten stack kul, altså. Så går vi nemlig. Hop og hop og op. Skal vi tage den? Tror jeg fandme også, der er gode ting dernede. Ui. Nej. Det er jo ikke meningen. Lige der er. Hvor er det epic. Hvordan fandt jeg lidt på første hug? Det gjorde jeg sgu. Jolly cola, jolly cola, jolly cola. Jolly cola, jolly cola, jolly cola.
Lol, kebab. Vi kan fandme også lige tage noget dødt. Blomster nede i en cave. Det hedder med Michelle set. Det her, det var jo et fantastisk vi gik hernede. Det kan godt være, at vi har mistet meget, men vi har også fået meget. Så det er lige meget. Både en spawner, og jeg ved ikke hvad. Dan. Det var nice. Vi kan lige tage lidt mere kul. Lidt mere kul. Sådan der. 3 stykker mere. Der har vi her. Det er nice. Altså. Lige se her. Her har vi en spawner. Det... Kan man få det her? Yes. Det skal vi have noget af. Bare for at have det. Det er simpelthen det mest nice sten, der findes i Minecraft. Sådan er det bare. Så det bliver vi lige nødt til at have lidt af. Alt andet cobblestone der, det er lige meget. Bare vi har noget af det her. Det har været en fantastisk episode det her. Det er jo lige for man siger, at hvis jeg ikke havde fejlet den første 4. episode jeg lavede, så har jeg ikke fundet det her. Det fristes jeg til at sige for en god undskyldnings skyld. Men vi har sgu nok fundet den i en senere episode, men så er det jo episode 10 eller 5. Bare vi har fundet den. Den har faktisk givet os meget, når man tænker over det. Den har givet os 5 XP. Der skal vi egentlig også lige have hugget ned. Der er lige noget tool her. Vi har jo ikke engang en ovn. Så lige have noget cobblestone. Det er det. Så som den her texture pack jo. Den fandt jeg. Og så synes jeg den var nice. Og så vil jeg gerne have den. Så downloader jeg den. Og så sætter jeg den ind. Og så har vi den. Men en grund til at jeg har taget den her texture pack, det er faktisk fordi at det er jo jul. Og der skal være lidt mere jul ind over det. Og det kommer der ved den her. Når kisterne er lavet som gaver. Og årsene ser lidt anderledes ud. Sværene og sådan noget. Det er meget federe det her. Hvor meget fik vi? Vi fik 22. Fantastisk. Den her episode, jeg ved ikke hvor lang den bliver, men jeg tror faktisk den bliver lang. Vi laver i hvert fald lige en ovn, en ovn, og så er det i hvert fald det. Eller, ikke helt. Sådan der, haps. Haps. Så putter vi lige det der ind. Så brænder vi det der. Og et navneskilt. Og så glæder jeg mig kun til, at Optifine kommer ud. Så tror jeg nemlig, at det kan hele blive lige lidt nemmere og hvad hedder sådan noget? Det vil køre nemmere. Altså spillet vil være mere flydende, end der er nu. Sådan der. Nu ser det sgu da ikke helt dumt ud, gør det? Fordi det eneste, der ser lidt dumt ud, det er sådan set det her, om man så skal bygge et eller andet rundt om. Det er lidt hvad er sådan noget? Ikke symmetrisk.
fanden. Det er da lige meget. Men i hvert fald, så siger jeg, White Gamer XD, tusind tak, fordi I gad se med på den her 4. episode. Og så lover jeg, at det bliver lidt bedre kvalitet. Det lover jeg. Jeg lover det, simpelthen. Men vi ses. Kys alle mine gamers. Hej.